Spørgsmål, Public. Ja. Sidste kampagne kørte vi gunkarrieren herned, sådan så flimser han lå og smadrede dem, når de holdt derop. Mm. Det er også planen, men jeg skal lige have clearet det her område først. Okay. Au. Ja, vi kan ikke ramme ham. Vent nu, vi er der. Lad være med trade. Man kan ikke bare bruge HA, ring. Det kan jeg. Altså, jeg kan pinde med turret, så burde I da også kunne. Nu skal I være klar til at hjælpe mig, når jeg kører over og finish op. Og hvis de kører ud og skyder, så skal I være klar til at skyde igen. Så lægger vi lidt tættere på. Altså ikke de kommer der. Nu. Kommer nu. Au, boy. Okay. Slap af. Bare bliv tilbage. Bare bliv tilbage. På farme lidt på dem selvfølgelig. Nu har alle sammen skudt, så begynd at farme den. De har skudt rigtig mange af dem, så det er bare begynd at farme. De har alle sammen skudt på mig. Skyd den samme. Begynd at trække jer hver gang de kommer. Typ 5, 1200. Han er dækket nu. Næste, 1100. Bare begynd at farme. 200, nice. E3'eren. 400. Jeg har E3'eren. Næste, E5'eren. Glem typerne lige nu. Bare E5'er. Ja, typ 5, 500. Han har 147 på type 5. Okay. Kranvang, 500 kranvang. Jamen, ham kan vi ikke skyde. Bare skyd typen på 1400. Jo. Push. Alt push. Fremad med HP'ene. De kommer nemlig bag i. Bat herover. Ja. Okay. Bare kør på dem. Altså, hvad skal jeg nu gøre, Public? Kranvang, bare kom væk. Bare, fem ud til venstre. Kranvang, yes. E100. Nice. V-sætter. Skal vi den, jeg skal bruge dig som skjold her? Ja, jeg holder bare stille. Yes, jeg er i dækning, Tilbage til deres mouse ud. Ej, det var altså noget en fokus for jer. Ja, det var fast. Det var meget bedre. Høj HP forrest. Ja, fuld HP forrest. Har du ham jo. Ja, det vil sige Fox Lady og... Nu, Jensen og Tornado. Track ham. Har du flere skud? Nej. Jeg kan skyde. Jeg har Jack, du skal nok holde mig tilbage. DD, kan du køre tilbage? Nej, de har alle spottet, så det er lige meget. Jeg har Magler på vej hernede, 100%. Ja. Okay, DD kører tilbage sådan. Hvad, Jo? Jo, kom nu væk. Joker, man. Det er lidt svært. Kom nu, DD. Gør hvad der bliver sagt. DD. Jeg står jo og siger, du skal køre tilbage, fordi de kommer med en mouse. Ja, jeg er på vej tilbage. Ja. Kom væk derfra, Bad Chat. Åh, ja! Altså, du er den hurtigste kampvogn, jo. Jeg lader. Ja, du ramte Arti. Hvad fanden? Ham 800. Bouncer simpelthen i bagtårnet af en mouse. Kom så, Nico. Du har ham. Jeg lader. Men kan du ikke armorrake ham? Hvis de har trunget de der mauser med op, det havde... Ja. Både og, fordi deres typer vil jo, altså, ja, jeg tror det stadigvæk ikke. Men må jeg lige, jeg vil gerne lige pointere, hvad var det vi mødte her? Gryf. Det var typer. Nej, tak. Og hvem vandt? Se nu, det er det, nu taber vi, fordi du ikke kører dem med dig. Det gjorde vi på DPM. Public. No kill cap all. Det var fordi, der ikke var noget trading. Ja, Public. Okay, ja. Altså, lige den højbønne røv. Kan I ikke lige blive to i kamp? Fordi folk holder sig tilbage. Nej, vi har en bad Nico snart der tilbage. Jeg ved godt, det er Nepo, men... Wait, what? Det er der sgu ikke nogen, der gør. Alle dem, de havde til venstre på stedet, det ikke gør noget der. Ja. Jo, jo, kill all. Men altså, vi bare start kappen, altså vi kan få, altså vi skal nok slå ham ihjel. Cap all, no. Altså, nu har vi Nico, der skyder med røven. Jamen nu skal I da. Okay, Nico, permission til at du skal pinde. Pas på, det er det. Jeg vil sgu da ikke pinde, skal det. Der kommer skud. Yes, vi bakker. Kan ikke lige så skynd dig bak. Der kommer på. Skud mig ud af kappen. Wow. Det der, ikke? Og det der, det er så toxic. Hørte du ikke med skud?